Marie-Catherine Lavaux menes at være født i året 1801 i det franske kvarter i New Orleans, Louisiana. Hendes mor var Marguerite d'Arcantrell, en frigivet slave, og hendes far var Charles Lavaux, den uægte søn af Charles Lavaux. Tredu, en landmåler og politiker, som blev borgmester i New Orleans. Begge hendes forældre var frie farvede, men præcise detaljer om deres liv er ukendte på grund af det begrænsede antal overlevende optegnelser. Nogle hævder, at Maries far var en velhavende forretningsmand, der ejede en plantage. Imens hævder andre, at han var butiksejer. For bedre at forstå Marie Lavaux livshistorie, er det vigtigt at se tilbage på hendes forfædre, samt den blanding af kultur, skikke og religioner fra hele verden, som har påvirket New Orleans siden byens grundlæggelse. Frankrig koloniserede det, der blev kendt som Louisiana-territoriet i 1782. I denne periode giftede mange franskmænd sig med indfødte kvinder, og mange overlevede kun takket være hjælpen fra de oprindelige amerikanere. Mere end 30 år senere, i 1718, grundlagde Jean-Baptiste Lemonnier byen La Nouvelle-Orléans, også kendt som Crescent City. I 1722 blev New Orleans hovedstaden i fransk Louisiana. Så selvfølgelig ønskede franskmændene at dyrke afgrøder på det omkringliggende land, udvide byen og gøre kolonien så profitabel som muligt. Alligevel havde de hverken de nødvendige ressourcer eller arbejdskraft til at gøre det. Som følge heraf blev tusindvis af mennesker fra Vest- og Centralafrika taget fra deres hjemlande og sendt til havnene i New Orleans, hvor de blev solgt som slaver. Det var præcis det, der skete for Lavaux oldemor i 1743. Hun endte med at blive gjort til slave i et fremmed land, efter at hun var blevet taget fra sin familie. Omkring dette tidspunkt var et sæt love kendt som Black Code, som var blevet indført af franskmændene, nu blevet mere liberale. Dette skyldtes hovedsageligt, at fransk Louisiana var blevet en del af Spaniens territorium. Efter flere års krige i regionen fandt Frankrig det ekstremt dyrt at beholde kolonien. Så i 1762 blev Fontainebleau-traktaten underskrevet, hvor Frankrig overdrog Louisiana til Spanien. Under spansk jurisdiktion var behandlingen af slaver en smule bedre. De kunne arbejde i deres fritid og spare op for at købe deres frihed, og om søndagen havde de også tilladelse til at gå til torvet og danse til afrikanske rytmer. Desuden var forbindelser, der lignede ægteskab mellem hvide mænd og frie farvede kvinder, nu tilladt. Marie Lavaux' bedstemor, Catherine, blev født som slave et par år tidligere. Hun endte med at blive købt af en fri farvet kvinde og en succesfuld iværksætter ved navn François Pommet. Men med hårdt arbejde lykkedes det hende at købe sin frihed, og da hun var 42, byggede hun endda sit eget hyggelige hjem i New Orleans French Quarter, byens ældste kvarter. Hytten, der lå på St. Anne Street, blev senere berømt som hjemmet for Marie Lavaux, byens berømte voodoo-dronning. Maries mor blev også født som slave, men da hun arbejdede flittigt for sine ejere, blev hun frigivet allerede som 18-årig. I oktober 1800 ville det spanske styre i New Orleans og Louisiana komme til ophør under den 3. traktat i San Ildefonso. I denne traktat ville det spanske imperium overføre Louisiana tilbage til Frankrig i bytte for hertugdømmet Parma. Dog besluttede Napoleon Bonaparte snart ikke at beholde det enorme territorium. En revolution på Haiti og sammenbrud i forholdet til Storbritannien fik ham til at sælge Louisiana til det nystiftede USA for $15 millioner i 1803. I april 1812 blev Louisiana officielt den 18. stat i Amerikas Forenede Stater. Dog var det før dette meget anderledes end de andre stater. Den store indflydelse fra forskellige kulturer betød, at fransk var det primære talesprog. Officielle dokumenter var på spansk, og den officielle religion var katolicismen. Desuden var mange hvide sydstatsfolk imod tanken om, at farvede kunne eje slaver og have virksomheder, og at slaver havde muligheder
for at opnå deres frihed. Marie Laveau var et godt eksempel på den kulturelle mangfoldighed, der fandtes i New Orleans. Hun var en fri, farvet kvinde af afrikansk indfødt amerikansk og fransk afstamning. Detaljer om hendes tidlige liv er sparsomme, men det vides, at hun voksede op med at gå til messe næsten hver dag. Marie blev sandsynligvis opdraget i sin bedstemors hjem, hvor hun lærte at blive frisør. I New Orleans blev romersk-katolske praksiser blandet med voodoo. For eksempel troede udøvere på Gud, men kommunikerede også med forfædres ånder. Voodoo-ritualer fascinerede Marie. Mange af disse praksiser blev videregivet fra hendes mor og bedstemor. Den 4. august 1819 giftede Marie Laveau sig med Jacques Paris i St. Louis-katedralen. Detaljer om forholdet er sparsomme, men det vides, at Jacques var en fri, farvet mand, der arbejdede som tømrer. Han var flygtet til New Orleans som flygtning, ligesom tusindvis af andre under den haitianske revolution. Maries forhold til Jacques må være begyndt nogle år før ægteskabet, da de fik en datter ved navn Félicité i 1817 og Marie-Ange i 1820. Dåbsoptegnelser fra St. Louis-katedralen beviser dette. Dog forsvandt alle optegnelser om Maries døtre i 1820'erne. Det er muligt, at de døde. I mellemtiden spekulerer andre i, at de faktisk ikke havde nogen børn. Jacques Paris menes at være død i 1820, men der er ingen dokumentation for hans død, kun en erklæring på hans datters dåbsattest. Denne pludselige forsvinden er en af de mange mysterier, der omgiver Maries liv. Det man dog ved er, at hun omkring dette tidspunkt begyndte at kalde sig enkefru Paris. Marie forelskede sig igen i 1826 i en adelsmand af fransk afstamning med navn Louis-Christophe du Mesnil de Gapillon. Han var en velhavende hvid herre, der kom fra en fremtrædende familie i New Orleans. På det tidspunkt var det forbudt for par af forskellige racer at gifte sig. Ikke desto mindre varede deres forhold indtil Gapillons død. Det siges, at parret fik 15 børn, men optegnelser viser, at Marie Laveau kun fødte 7. Desværre døde 3 i spædbarnsalderen. Man mener, at hendes yngste datter blev den berygtede Marie den anden, men vi kan ikke være sikre. Maries liv som voodoo-dronningen af New Orleans er omgærdet af rygter og spekulationer. Ingen ved, hvordan hun steg til positionen som voodoo-dronning, selvom nogen mener, at hun blev oplært af Saint Dédé og Marie Salop, eller måske endda den berømte Dr. John. Det var dog sandsynligvis takket være hendes mor og bedstemors lærdomme, at hun nåede denne position. Præcis hvornår hun opnåede denne fremtrædende position, vides heller ikke, men det er sandsynligt, at det skete på et tidspunkt i 1840'erne. En avisartikel fra 1869 nævner, at Marie Laveau havde regeret som voodoo-dronning i et kvart århundrede. Livet for de frie farvede var usikkert i New Orleans, da de levede på grænsen til fattigdom og slaveri. På trods af dette støttede Marie sine medborgere og var kendt for at have stor indflydelse i byen. Dette skyldes i høj grad hendes erhverv som frisør, men også fordi hun forsøgte at finde ud af alt, hvad hun kunne om folkene i New Orleans. Marie satte håret på nogle af de mest magtfulde kvinder i byen, og hun brugte dette til sin fordel. Hun lyttede altid nøje til hemmelighederne, klagerne og sladderen fra sine fornemme hvide klienter. Alt dette hjalp hende med at få nyttig information, hvilket fik mange til at tro, at hun havde evner for spådom. Hendes ry var sådan, at politiet var for bange til at konfrontere hende. Marie menes ofte at have udført voodoo-ritualer i sit hjem på St. Anne Street Cottage, samt danset på Congo Square og ledet voodoo-ceremonier langs bredden af Lake Pontchartrain på Sankt Hans aften. Det siges, at hun gik på gaderne, som om hun ejede dem, og dansede, som om hun var hersker over åndernes verden. Marie var endda kendt for at danse med sin slange, La Grande Zombie, som var den vigtigste slangeånd, der blev tilbedt blandt voodoo-udøvere i New Orleans. Dette symboliserer hendes magt i voodoo-samfundet.
Ifølge legenden gjorde hendes kræfter hende frygtet på grund af historierne om, hvad der skete med dem, der fornærmede hende. Selvom byen havde andre voodoo-dronninger, var det hendes indflydelse, der gjorde, at hun herskede over alle andre som voodoo-dronning over dem alle. Marie havde en bred vifte af evner, fra at kaste besværgelser til at udføre eksorcismer. Hendes praksis gav hende endda en god indkomst fra salget af amuletter kaldet trigoris. Disse stammer fra Afrika og menes at bringe held eller beskytte bæreren mod ondskab. Voodoo-dronningen formodes at have ofret til ånder og endda fungeret som et orakel. De mærkelige elixirer, hun leverede, hendes komplekse rytmer og ritualer, samt den pludselige forsvinden af hendes første partner, fik mange til at tro, at hun konspirerede med djævlen. En lokal forfatter fra begyndelsen af det 20. århundrede med navn John Kendall skrev: Efter mørkets frembrud kunne man se vogne rulle op til Maries dør, og tilslørede damer i elegant påklædning stige ud og skynde sig ind for at købe det, den gamle heks havde til salg. En vildfaren bedrager, uden tvivl, men pengene strømmede ind til hende, helt til den sidste dag af hendes onde liv. Selvfølgelig var hr. Kendall en af de mange dårligt informerede personer, der troede, at voodoo på en eller anden måde var forbundet med mørk magi, men det kunne ikke være længere fra sandheden. Kerneværdien i New Orleans voodoo er beskyttelse og helbredelse. Maries hjem var et sikkert miljø for alle, der boede der eller besøgte det. Det var fyldt med billeder af helgener, og hun var kendt for at have deltaget i katolsk messe næsten dagligt. Uden tvivl havde Marie et stærkt ønske om at hjælpe sit lokalsamfund og gav de lokale hjælp. Når frie farvede kvinder blev anklaget for forbrydelser, stillede Marie ofte kaution for dem, hvilket gav dem frihed, indtil de blev bevist skyldige. Derudover trøstede hun fangerne med mad, bønner og tilbød dem vejledning til frelse. Marie var også kendt for at have sponsoreret uddannelsen af mange forældreløse og kom mange indfødte amerikanske kvinder til hjælp. Hendes venlighed over for andre var så stor, at hun endda blev betragtet som en levende helgen. I 1855 døde hendes livslange partner, Christophe Glapillon. Desværre efterlod han Marie med en masse gæld. Dette, kombineret med hendes filantropiske natur, satte hende i en meget vanskelig økonomisk situation. På trods af dette fortsatte hendes hengivenhed over for befolkningen i New Orleans. Den dårlige sanitet, kombineret med byens subtropiske klima og hyppige oversvømmelser, førte til spredning af mange sygdomme og epidemier af gul feber. Desværre hjalp den medicin, der var tilgængelig på det tidspunkt, ikke og gjorde blot tingene værre. Behandlingerne omfattede overladning, brækmidler og afføringsmidler. På den anden side var de naturlige midler, som afro-kreolske sygeplejersker som Marie tilbød, langt mere hjælpsomme. Disse kvinder arbejdede sammen med sognepræsterne og gav patienterne nærende urteteer og forfriskende bade. Desværre nærmede borgerkrigen sig, og tingene blev meget værre for Marie og andre udøvere af voodoo. Racemæssige spændinger førte til nye love i New Orleans, såsom forbuddet mod voodoo-ceremonier. Efter borgerkrigen og frigørelsesproklamationen begyndte hvide supremacister at nedgøre voodoo og forbinde det med ondskab. Desværre gjorde nogen nar af deres danse og ritualer ved at kalde dem orgier, mens andre hævdede, at disse praksiser beviste, at afrikanere var uvidende. Som årene gik, blev Marie gammel og svag og blev langsomt stadig fattigere. Hun døde senere i sin hytte den 15. juni 1881. En stor forskelligartet gruppe mennesker deltog i hendes begravelse, inklusive medlemmer af den hvide elite. Desuden gik tusindvis af mennesker på gaden for at vise deres respekt for kvinden, der havde hjulpet så mange. Hun blev derefter begravet på St. Louis No. 1 Cemetery. Den anerkendte forfatter Lafarge Hiran omtalte hende som en af de venligste kvinder, der nogensinde har levet. Journalister fra den tid beskrev hende som en helgenagtig skikkelse, der plejede de syge og bad uafbrudt sammen med de afdøde og de fordømte. Marie Laveaus liv og legende lever videre den dag i dag. Hvert år besøger tusindvis af mennesker hendes grav i New Orleans. Nogle historier vil have os til at tro, at hendes spøgelse stadig vandrer rundt i byen. Men det er ikke sandt. Meget af hendes historie er stadig omgærdet af mystik. Sandheden er, at vi aldrig helt vil vide, i hvor høj grad hun egentlig var en voodoo-dronning. Men hendes liv har inspireret mange bøger, sange, tv-programmer og film.
Dog lægger de fleste af disse vægt på og overdriver hendes kræfter som voodoo-dronning. Hej alle sammen, og tusind tak fordi I lytter. Jeg vil gerne takke Forgotten Lives for at invitere mig med i dagens episode. Han vender tilbage i næste uge for at underholde jer alle endnu en gang. Tak folkens. Pas på jer selv.